Og videre til næste indlægsholder. Det vil være Jødedommen ved Michael Gritzman fra Det Mosaiske Trossamfund. Vær så god. Tak. Jeg har været i denne fantastiske forsamling før, det er mange år siden, men hyggeligt at være tilbage. Jeg snakker blanding af norsk og dansk. Jeg håber der forstår, hvad jeg siger. Jeg skal ikke lægge skjul på, at akkurat i dag er det lidt tungt at stå her, men vældig godt at være blandt så mange gode venner. Når det gælder dagens tema, så må jeg indrømme, at jeg synes, det er udfordrende. Jeg tænker, altså jødedommen, og i hvert fald som jeg tænker det, så er det lidt fremmede begreber, befrielse for synd. Jeg kan ikke rigtig kende mig igen i noget, men jeg skal prøve så godt jeg kan at sige noget om hvordan, hvad jeg kan knytte til dette tema. Altså jeg tænker jo grundlæggende, at man ikke kan befri sig for synd. Altså uanset hvordan man definerer begrebet synd, som jo alle de tidligere foredragsholdere jo også har sagt, det er jo ting, som strider mod altså religionens principper. I jødedommen vil det være mitzvot, altså de regler, som er, og der er også blevet sagt, det kan inkludere moralske eller etiske, det kan inkludere vældig mye, men der er synd, der når man ligesom går over strikken. Og jeg tænker, at ordet befrielse i min verden bliver det lidt fejl. Jeg tænker egentlig, at kanskje lidt ulikt min gode ven og kollega fra Oslo Domkirke, at jeg tror, det kommer fra mennesket selv. Det, som jeg kan fortælle, det er, at jøder har nu akkurat sluttet af en periode med helligdage, og vi har haft kanskje årets, det vi kalder de høje helligdage, Rosh Hashanah, Yom Kippur, som jo også kaldes forsoningsdagen. Men jeg mener ikke, der findes noget, nu skal jeg sige det lidt humoristisk, hokus pokus, findes ingen automatik i at når man gør ting, som er fejl, at man der kan tage et specielt greb, og der starte forfra. Det greb, man kan tage, det er det, som mennesket selv gør. Og der tænker jeg, at vi som mennesker, og jeg tror, jeg som jøde, må faktisk hver dag, hver time, hvert øjeblik, tænke på, om den måde, jeg lever på, det jeg gør, den måde, jeg er mod mine medmennesker, sådan jeg er i mit forhold til Gud, om ikke det kan gøres bedre, altså om det, og jeg tror jo altid, der findes det, som populært i Norge kaldes for forbedringspotentiale. Jeg tror, vi altid kan stræbe at blive bedre. Så min indvending mod udtrykket befrielse for synd, det er, jeg tænker, at det, som et menneske har gjort af gale ting, selvfølgelig skal vi prøve at gøre op for os. Vi skal kanskje bede om undskyldning, vi skal bede om tilgivelse, men det er ting, som er gjort. Det er ting, som et menneske har gjort, og det bliver jo ikke borte. Nu bliver der snakket om en morder, og der bliver snakket om folk, der har gjort meget alvorlige ting. Og de handlinger bliver jo ikke borte. Men vi som mennesker kan prøve at sige, nu skal vi i hvert fald gøre det bedre. Vi skal altså at forandre sit liv, forandre måden, vi er på. Det er det, som vi kalder for teshuvah, eller at gøre bot. Og her kommer en lidt banal, men vældig dyb tanke ind, at når vi nu har haft den her store forsoningsdagen Yom Kippur, som altså det er altså en maraton på 25 timer med bøn og faste, det er at være sammen i synagogen, det er en vældig stærk oplevelse.
Så hele tanken her, at du kommer ikke til Gud og siger, at jeg er vældig lej mig for, at jeg har sagt noget stygt om mine venner, at det bliver helt fejl. Altså, du må jo selvfølgelig, det som er forholdet til andre mennesker, det må man jo selv gøre op i og beklage og prøve at gøre godt igen. Det, som man også kan kalde for at bede om tilgivelse, eller også fysisk at gøre, prøve så godt som man kan at rydde op. Og det er så derefter, at man kan vende sig til Gud og tænke, at også Gud skal tilgive, hvad vi har gjort. Og så kan man lægge i begrebet og tilgive det, man nu engang lægger i begrebet at tilgive. Men jeg tænker i hvert fald, at vi alle kommer styrket ud af at have været igennem en proces, hvor man altså erkender, det er jo også blevet sagt før, at det støtter jeg vældig, altså erkender, at det man gør er fejl. Altså uden det, altså at sige nogle ord eller gøre en eller anden handling, det har ingen mening. Men hvis man virkelig kommer igennem en proces, der med sig selv, der har det mening at sige, at man ligesom prøver at gå videre. Bare til sidst sige, at altså jødedommen er jo, jeg blev for nogle år siden, jeg var i et tilsvarende panel, ikke i en religiøs kontekst, men jeg sad med kollegaer, jeg tror det var fra kristendom og islam, jeg sad, og det var et radioprogram, og så da endelig programlederen kom til mig, så var spørgsmålet, bliver ikke troen væk i alle disse mange regler, som jødedommen har? Men altså det her er selve grundtanken af altså alt det, vi gør fra morgen til aften, det er jo, at vi følger det, vi kalder mitzvot, Guds befalinger, altså det, som er jødisk lov og regelsæt, og det er jo noget, der følger os 24/7, noget, vi har med os hele tiden, og det er klart, når man ikke følger det, så kan man jo godt lidt sådan, i forhold til dagens måde, at vi bruger betegnelserne at sige, at det er synd, eller i hvert fald en overtrædelse, hvis man ikke gør det, man skal. Til daglig vil jeg bare sige til at slutte af, altså det er vældig lite fokus på i mit liv, og jeg tænker også i mange af de jøder og børn og unge og voksne, jeg kender, tænker ikke så voldsomt i begrebet synd, og det kan godt tænkes, at det på norsk har fået en smag af det, som jo er vældig påvirket i den norske kultur, som jo er det kristne, altså udtrykket for synd, og derfor så jeg vil jo kanskje have brugt, altså hvis man har gjort noget galt, eller man har overtrådt loven, det er kanskje sådan, at jeg ville have overlagt mig. Men min konklusion, eller det, som jeg ønsker at bringe til forsamlingen her, det er, at jeg mener, at det er os alle sammen som mennesker, som hele tiden må arbejde kontinuerligt med os selv, og dette er for at være mod vores medmennesker og over for Gud, sådan som vi bør være, eller som vi skal stræbe mod at blive til. Okay, tak.